Mit navn er General Løvenhejm, og jeg har altid vidst, at jeg ville skabe mig en karriere inden for militæret. Lige siden jeg blot var menig, har jeg haft store tanker om, hvad jeg kunne blive til. Men general havde jeg aldrig forventet, at jeg skulle blive. Det har selvfølgelig heller ikke været en nem eller kort rejse. Når Gud vil have dygtige soldater, giver han dem sine mest hårdnakkede slag. Og efter den logik må jeg efterhånden være en af de bedste. Når man arbejder inden for samme branche i så lang tid som jeg har, gør det tings komme og gå meget tydeligt. Episoder, temaer og tankestrømme spænder sig lige så stille ind og ud af sit liv. Mm. Ah, mm, mm, ah, mm, mm, ah, mm. Hov, undskyld. Det er bare, jeg elsker et godt måltid mad. Men det jeg vil sige, det var, at nogle gange, så støder man på noget, man ikke lige sådan kan give slip på. Noget, der, selv hvis man tror, man har sluppet det for længst, på en eller anden måde formår at dukke op i ens hoved igen. Det er sådan, jeg havde det med Martine. En så smuk pige ser man kun én gang i sit liv. Og da jeg så hende, vidste jeg, at jeg aldrig ville se nogen smukkere igen. Hun var den slags uopnåelig og hjertensskærende smuk, man kun kan forstå, hvis man selv har oplevet det. Det føltes som hele verden var blevet væltet og spildt ud over det hele. Men på samme tid havde intet rigtig ændret sig. Det var som ens sjæl havde taget imod et helt nyt kapitel i ens liv. Intet kunne måle sig med hendes skønhed. Solen bukkede under, månen gav sig i underkast, og blomsterne overgav sig i hendes tilstedeværelse. Men lige så hurtigt som jeg havde ankommet til den lille landsby i Norge, skulle jeg rejse. Det betød selvfølgelig et medfølgende farvel. Farvelet i sig selv var ikke så slemt igen. Det var nu mere som et slangebid. Først et lille irriterende stik, men så breder giften sig i ens krop, og man er fanget af en tvivl, der sætter alt under debat. At leve i en allerede meget forudbestemt hverdag, man selv har tilvalgt sig, og samtidig være under et sådanne røgslør af overvejelser, er ikke nemt på sindet. At lære at leve uden noget så basalt som kærlighed, er tilnærmelsesvist umuligt. Man kan overbevise sig selv om, at man har bedre ting at tage sig til. Man kan endda begynde at tro på løgnen selv. Langt nemmere er det hele tiden at udskyde sin søgen efter kærlighed. Så behøver man heller ikke at lyve over for sig selv. Man redder sig selv ved ikke at skride til handling. Den anden side af samme mønt må være at forvente kærlighed hele tiden. Forventer man kærlighed, mens man drukner i sig selv, og satser man på, at kærlighed er den bedste redningskrans, så svarer det til allerede at være 20 fod under vand. Hvis man er barsk nok, har man stadig en chance for at nå vandoverfladen, men man gør i hvert fald ikke sig selv en tjeneste. Gud ved, der findes mange psykiske kortslutninger og smuthuller. Til sidst havde jeg gennemgået alle sorgens stadier og tænkt enhver tanke, der kunne tænkes. Efter det lærte jeg endelig at give afkald. Jeg kunne endelig sige til mig selv, at jeg i sandhed ikke havde lyst til at besøge den lille primitive norske landsby igen. Pludselig blev alt nemmere. Jeg kunne arbejde bedre og hårdere. Min karriere og mig selv var pludselig i fokus igen. Det var endelig det, jeg ville, der betød noget. At blive sin egen herre igen, efter at have været slave af sit eget sind i så lang tid, åbnede verden for mig på en helt ny måde og gav mig et nyt perspektiv at se livet med.
Livet kan vende sig hurtigere end selv de mest blodudgydende slag, og det gjorde mit, da jeg fik min invitation til festmåltidet. Jeg forventede, at jeg ville have været blevet mere hyldet ud af den af bredet. Jeg er spændt på at se landsbyen igen, og Martine selvfølgelig. Så må vi se, hvordan aftenen udfolder sig.